Hej, det er Anders fra All Rescue Nu. I dag skal vi udføre en lille test. Vi skal prøve at se, om den her SmartEM Carboy eller Float passer og kan anvendes til de her 4 forskellige borefabrikater, der ligger herhen bag den. Nu er floaten monteret, og nu skal vi prøve at se, hvordan den flyder. Og boreren ligger utrolig godt og højt og stabilt i vandet. Nu skal vi prøve med hjælp af SmartEM's unikke hjulsæt at få boreren op på land. Dagens test er nu afsluttet, og jeg kan konkludere, at SmartEM's Carboy kan anvendes på flere forskellige borefabrikater. Tak fordi du så med.